Vi er landet i Grønland. For mange blot en stor klump is på landkortet. Men Grønland er meget mere end is og sne. Grønland er kolossalt stor, men samtidig ganske lille. Langs den uendelige lange kyst bor blot 57.000 mennesker i små bygder, mindre byer og hovedstaden Nuuk. Store afstande er et vilkår. Man må sejle eller flyve fra sted til sted. Grønland er et moderne arktisk samfund. Historien og den oprindelige kultur går hånd i hånd med nutiden og former grundlaget for fremtiden. Klimaforandringer er en bekymring, men også en udfordring. Måske bliver Grønland et landbrugsland og leverandør af olie og værdifulde mineraler til resten af verden. Men i dag importerer vi det meste, også meget af det, vi spiser. Og mange af vores dagligvarer køber vi i brugsen. Det hele begyndte her i Narnotdalik i Sydgrønland. Ildsjæle, som var inspireret af andelstanken, åbnede Grønlands første brugs i 1964. Pudsigt nok i lokaler, som blev lejet af KGH, Kongelig Grønlandske Handel, som dengang nærmest havde monopol på detailhandlen i Grønland. Brugsen i Narnotdalik blev en succes. I 1966 flyttede butikken til en ny, moderne butik i den ejendom, hvor forretningen ligger den dag i dag. Narnotdalik er Grønlands sydligste by og hjemsted for den berømte guldmine. Minen har stor betydning for byen, men Narnotdalik byder også hvert år velkommen til mange turister og dermed flere kunder i brugsen. Brugsen i Narsaq åbnede i 1998. Narsaq er centrum for det grønlandske landbrug. Her er fåreavl og kartoffelavl og forsøg med at dyrke en stribe grøntsager. Da brugsen gjorde sit indtog i den grønlandske detailhandel, blev andre grene af erhvervslivet inspireret. Der blev dannet produktionsforeninger og elværksforeninger på andelsbasis. Foreningerne slog sig sammen i en landsdækkende sammenslutning af andelsforeninger. Men Grønlands økonomiske kollaps i slutningen af 1980'erne var hård ved andelsvirksomhederne. Kun bruserne overlevede. Sydgrønlands lune klima gør det muligt at dyrke landbrug. Sydgrønlandske kartofler og grøntsager er delikatesser for fåreavlerdistriktet, som også er en perle for jægere, lystfiskere, naturelskere og backpackere. Og i tidernes morgen var det her, nordboerne gik i land. Qaqortoq er Sydgrønlands hovedby med en spillevende havn og et driftigt erhvervsliv. Brugsen åbnede i 1970 i et nybygget butikshus. Dengang var det noget af en revolution i Grønlands detailhandel. Men al begyndelse er svær. Brugsen havde underskud i de første par år.
Siden er det kun gået fremad med stigende omsætning og flotte overskud. Qaqortoq er en uddannelsesby, og brugsen i byen tager sin del af ansvaret. Overalt i landet er brugsens butikker populære uddannelsessteder for de unge. Vi forlader Qaqortoq og flyver nordpå til havørnebyen Bam Yut, hvor livet går sin stille gang. Som alle steder i Grønland er naturen omkring Bam Yut overvældende. Havet ved Bam Yut fryser ikke til om vinteren, og hovedbeskæftigelsen for byens ca. 2.000 indbyggere er fiskeri. Brugsen i Bam Yut blev stiftet som forening i oktober 1967, men først i februar 1973 lejede brugsen KGH's butik. Lejemålet blev dog kortvarigt. Allerede i august samme år åbnede brugsen sin egen butik. Brugsen er den dominerende dagligvarebutik i Bam Yut, som i en årrække har været center for de maritime uddannelser i Grønland. Brugsens personale uddanner sig også. Uddeleren siger med et glimt i øjet, at han vil dygtiggøre sig så meget, at han en dag kan blive chef for alle Grønlands bruser. Borgerne i Manitok har handlet i brugsen siden 1964. Byen er midtpunkt for det hidtil største erhvervsprojekt i Grønland. Et stort aluminiums smelteværk. Aluminiumsværket vil medføre en saltvandsindsprøjtning for hele det grønlandske samfund, men frem for alt Manitok. Brugsen er parat til eventyret. Personalechefen har allerede travlt med at undervise i sidste nyt om butiksdrift og kundeservice. Susanne Mørk er i praktik. Hun er økonomichef i de grønlandske bruser og overtager roret som topchef, når Olaf Thomsen siger farvel og tak i 2011. Vi flyver videre til Grønlands næststørste by, Sisimiut, hvor brugsen åbnede i 1970. Sisimiut er en dynamisk by. Den er præget af, at den er center for en meget stor del af fiskeriet, som er Grønlands vigtigste erhverv. Sisimiut er center for de videregående tekniske uddannelser i Grønland, og allerede nu er byen klar til et forventet olieeventyr. Sisimiut tøver ikke med at udnævne sig selv til Grønlands kommende offshorehavn. I begyndelsen af 2010 præsenterede brugsen en splinterny butik for kunderne i Sisimiut. Byen har også to brugsen-nære butikker, ligesom i flere af de andre byer. Hos slagteren er de klassiske udskæringer og hakket kød populært. Men brugsen vil fremme salget af grønlandske fisk og skaldyr, og lam og rensdyr og muskusokse. Brugsen i Sisimiut lever helt op til de grønlandske brugsers mission om at være kundernes foretrukne handelssted for et bredt og etisk vareudbud. Lønsomheden skal være til stede, og ledergruppen i butikken holder øje med salg og omsætning. Vi er nået til Nuuk,
Grønlands pulserende hovedstad med 15.000 indbyggere. Forbrugerne i Nuuk begyndte at handle i brugsen i 1969. Ligesom i Nanotralik og Banyut, lejede brugsen sig ind i KGH's lokaler. De fleste varer bliver importeret og sejlet fra Aalborg til Grønland af Royal Arctic Lines røde containerskibe. Det stiller store krav til logistikken. Og ikke blot i havnene. Lagerlogistikken og køle- og frysekapaciteten i brugsens butikker skal være helt i top. Derfor er der altid friske varer. En del mælk og grønt kommer med fly. Og selvom de flyfriske varer er lidt dyrere, er de meget populære. Dagen begynder tidligt. Slagterne er blandt de første, som siger godmorgen. Brugsen har Nuuks suverænt største sortiment af frisk, fersk kød og masser af hjemmelavede specialiteter. Delikatessen er et tilløbsstykke. Smørbrødet. Det afskårne pålæg, de lækre oste og de populære lune retter trækker masser af kunder. Også bageren har travlt. Bagerforretningen åbner tidligt om morgenen alle ugens dage, og der skal arbejdes hurtigt for at betjene de mange kunder i butikken. Et par timer senere åbner resten af den store forretning. Kunderne strømmer til, så snart dørene åbnes. Brugsen i Nuuks bymidte er Grønlands største og mest moderne varehus. Omsætningen har rundet 300 millioner kroner, og forretningen har ca. 200 ansatte. Men brugsen mangler plads. I sommeren 2010 udvider butikken endnu en gang til et samlet areal på 7.300 kvadratmeter. De grønlandske brugser arbejder sammen i én stor virksomhed. 31.000 medlemmer står bag, og forretningerne og nærbutikkerne i de syv byer styres fra et højhus i Nuuk. Og imens er der travlhed og masser af kunder ved kasserne i butikken. Her i kiosken henter en kunde sin dividende-check. Den udbetales hvert år i januar. 2% i dividende luner oven på jul og nytår. Brugsens medlemmer nyder godt af dividenden. I 2010 er der udbetalt over 7 millioner kroner. Lige over for brugsen er den store udvidelse snart færdig. En skywalk skal forbinde de to bygninger. Byen har vokseværk, og brugsen vil også fremover sætte præg på bybilledet i Nuuk. Fremtiden er lovende for de grønlandske brugser. Brugsen er forbrugernes foretrukne indkøbssted, og så er brugsen 100% ejet af det grønlandske folk.